Dette er en kort introduktion til, hvordan du investerer via MySeaForce Markedsplads. Når du har overført penge til din konto med enten kreditkort eller via bankoverførsel, er du klar til at investere. Du kan investere for 5 euro og opefter. Foretag din første investering ved at klikke på Investere. Forskellige søgekriterier dukker nu op. Vælg eksempelvis industri alle, land alle og sorter efter lånebeløb. Forskellige investeringsmuligheder vil nu dukke op. Den farvede bjælke viser, om lånet er fuldt eller delvist finansieret, og om renten svarer til entreprenørens betingelser. Er bjælken eksempelvis grøn og fyldt helt ud, er lånet fuldt finansieret til en rente, der svarer til entreprenørens betingelser. Er bjælken fyldt helt ud og rød, betyder det, at lånet er fuldt finansieret, men til en rente, der er for høj i forhold til entreprenørens betingelser. Lånet vil kun blive udbetalt, hvis renten svarer til låntagers betingelser. Og det er her, du kommer ind i billedet, i det du ved at tilbyde en lavere rente kan presse investorer, der forlanger en højere rente, ud af lånet. Ved at klikke på entreprenøren kan du lære mere om dennes forretning, formålet med lånet og entreprenørens låneomkostninger. Når du har fundet en entreprenør, du ønsker at investere i, klik da på Investere. Så skal du gøre dig de overvejelser om, hvor mange penge du ønsker at investere. Skriv beløbet, du ønsker at investere. Skriv den rente, du ønsker. Når du skal bestemme dig for, hvilken rente du ønsker, bør du overveje, at altid er en risiko forbundet med at investere. Du bærer eksempelvis de risici, der er forbundet med eventuelle valutatab og ved entreprenører, der ikke formår at tilbagebetale deres lån. Derfor er det en god idé at sprede din risiko ved at investere i flere forskellige entreprenører, i stedet for at sætte alle dine penge på samme hest. Klik nu på Investere og bekræft din investering. Du har nu fået sendt en bekræftelse på din investering til din e-mail. Tak fordi du investerede via MySeaForce Online Markedsplads. Vi sætter stor pris på dit engagement.